Hej, mit navn er Lulu. Mit navn er Asger. Og vi er 2 industrielle designere, der har startet Second Source Studio. Der har til formål at lave bæredygtige møbler ud af restmaterialer fra andre produktioner. Ideen til virksomheden startede gennem vores studie, hvor vi løbende har lavet en del projekter, hvor vi har været ude hos en masse virksomheder og set, at der har været virkelig meget restmateriale. Men samtidig har vi også set, at virksomhederne ikke har haft ressourcerne eller systemet til at bruge de her materialer og få noget ud af dem. Og rigtig mange gange, så de restmaterialer, der er til rådighed, det er ikke fordi, de ikke kan bruges eller ikke kan udnyttes. Det er bare fordi virksomhederne kigger så specifikt på deres egen produktion og siger, at vi kan ikke bruge det i vores produktion. De kan ikke forestille sig, at deres restmaterialer har værdi andre steder, men det har de, og det vil vi gerne hjælpe dem med at indse. Det er med den grundtanke, at vi har startet Second Source Studio for at udnytte og sætte de her restmaterialer i system, så de ikke bare ryger på deponi eller lignende. Det var gennem et virksomhedsbesøg hos en køkkenbordpladeproducent, at vi kom frem til vores første produkter. Det er den her produktserie, vi kalder Story. De er lavet af restmaterialer. Det er noget, som vi er rigtig glade for, fordi vi får nogle lækre materialer, og PFP, de får nedbragt deres rest, så de er også rigtig glade for det her samarbejde. Den måde, vores virksomhed fungerer, er, at vi tager som sagt ud i en virksomhed og finder en rest, som er kontinuerlig, det vil sige, at den bliver ved med at komme igen, og en rest, som er forudsigelig, så det vil sige, at der er nogle konkrete størrelser, vi kan forholde os til. Og det er det, vi designer ud fra. Og det er sådan her, de her produkter er født. Helt konkret med PFP, så aftager vi deres træ. Stenen, den producerer de faktisk færdigt til os. De tjener nogle penge på, at vi beder dem om at lave noget. Vi tjener så penge på at sælge de her produkter videre til forhandlere og direkte til forbrugere. Så hvem er vores målgruppe? Først og fremmest er det de private kunder. Fordi selvom vores materialer er restmaterialer, så er det stadig rigtig god kvalitet. Det er så lidt egetræ, det er sten, og så er det design i høj kvalitet. Derfor er vores private kunde den design- og kvalitetsbevidste, samtidig med det selvfølgelig også er den bæredygtighedsopmærksomme. På B2B-markedet, der er det her med bæredygtighed et rigtig godt salgsargument. Derfor forestiller vi os også at kunne sælge til virksomheder, som har en interesse i at bruge en bæredygtig profil. Det kunne være på skoler, det kunne også være på caféer. Vi er faktisk allerede godt i gang med at bringe de her specifikke produkter til markedet. Vi har etableret et samarbejde med en butik, der hedder Underflod, hvor vi har en aftale om, at vores cafébord og vores kommende sofabord skal ned og stå i deres butik. Vi kommunikerer meget gennem vores sociale medier på blandt andet TikTok og Instagram, hvor vi dokumenterer vores proces og hvordan det her kommer til verden. Det er blandt andet også derigennem, at der er en café på Frederiksberg, der har kontaktet os og vist interesse for vores produktserie. Her er så også nogle andre produkter, der forhåbentlig skal produceres. Vi arbejder os hurtigt hen imod vores første salg og vores første kunder, og det glæder vi os rigtig meget til. Ja. En af de problematikker, som man måske vil have fokus på for en virksomhed som vores, er skalering, fordi der er jo en begrænset mængde af restmaterialer. Og det er på sin vis også rigtigt. Altså, det enkelte materiale er begrænset til en specifik mængde. Til gengæld findes der rigtig, rigtig mange uudnyttede reststrøm. Så hvor det måske ikke er muligt at skalere med lige præcis den her type 3, jamen så vil det være muligt at finde en anden reststrøm, hvor det er oplagt at lave et andet produkt. Så vores mål er ikke nødvendigvis at sælge rigtig mange af et produkt, men at opbygge en bred portfolio af nogle forskellige produkter. Vi håber virkelig, at vores passion for det her, det skinner igennem, og vi håber jo på at være frontrunners inden for den her lille sektion af markedet, som vi egentlig tror på kan vokse meget større i fremtiden. Derudover vil vi også gerne i fremtiden måske ud og lave foredrag eller fortælle åbent om hele vores proces med, hvordan vi tager restmaterialer og laver dem om til luksuriøse møbler, og hvordan andre kan gøre det for at få en mere bæredygtig verden og industri. Som I måske har lagt mærke til, så pladen på vores cafébord er ikke en stenplade, og det er jo meningen. Og grunden til det er fordi, at vi ikke lige har penge til at gå ud og investere i de produkter, vi egentlig skal ud og sælge. Hvis vi fik pengene fra et mikrologat, så ville vi bruge dem på at investere i de materialer, som vi skal bruge til vores produkter, så vi kan få dem ud i butikker og stå. Vi håber virkelig, at I har lyst til at støtte os, så vi kan komme videre, fordi vi mærker virkelig en interesse, både fra os selv selvfølgelig, men også fra de kunder, der er derude, produktionerne og fra vores samarbejdspartnere. Vi kan næsten ikke vente på at komme i gang. Tak for jeres tid. Vi håber, at I vil vælge os.